Hej og velkommen til MTB Cooking. I dag laver vi en pico de gallo. Det er en spicy tomat salsa. Den er fantastisk ovenpå mexicansk mad, så hvis du laver tortilla pandekager eller hvad end du har, så er det altså rigtig godt at toppe sådan en pandekage med en pico de gallo. Vi skal bruge en mængde grøntsager til denne her salsa. Der skal blandt andet noget rødløg i, og det her rødløg vil vi hakke rigtig, rigtig fint op. Det skal ikke være groft, vi vil gerne have denne her salsa til at holde sig rimelig fin i konsistensen, således at alle grøntsagerne er hakket ret fint. Så det er noget af et hakkearbejde, man er på, når man laver denne komponent til sin mad, men det er det hele værd, at det er så fint, som det er. Vi bruger cherrytomater i vores. Man kan bruge, hvad end man er til for nogle tomater, så det er bare noget med at vælge dem, man bedst kan lide, når man står nede i grøntafdelingen. Altså, jo mere smag der er i dem, jo bedre er det jo, og vi synes altså, at cherrytomater har så god smag, at det er det, der passer bedst i vores smagsløg her hos MTB Cooking. Og vi skal nu have hakket nogle koriander op, så det gør vi rigtig fint også. Friske koriander. Og så skal vi have fat i nogle jalapeno chilier. De her er sådan medium spicy, stærke. Det vil sige, de er altså lidt spicy. Og der kan man jo vælge, som man vil. Vi viser jer først her, hvordan de lige skæres ud uden hverken lameller inde i midten eller uden korn, kerner. Fordi så bliver de jo mindre stærke. Vi gjorde det, at vi puttede to jalapenos i vores pico de gallo, og den ene hakkede vi op, så den var fuldstændig fjernet fra korn og alt det her. Og den anden, det er det, vi viser jer nu, den tog vi faktisk lidt grovere og bevarede nogle kerner fra og lidt lameller, således at vi fik lidt spice fra den. Jo spicier man vil have den, jo flere kerner lader man simpelthen bare være. Og her er det jo altså bare ens egen fantasi, der sætter grænser for, hvilken slags chili man vil benytte og så videre. Jalapeno chilis er nu det traditionelle. Vi blander alle vores fint hakkede komponenter. Det blander vi oppe i en skål. Og vi vender lige en lille smule rundt, inden at vi tilsætter yderligere ingredienser. Vi skal have fat i noget lime juice. Frisk lime juice. Og man kan lige sådan trykke ned og rulle limen for at frigøre juicen i den. Vi bruger sådan en halv lime juice her. Juice en halv lime. Få vendt det godt rundt, således at det begynder at marinere vores grøntsager. Det er helt fantastisk, at det så meget smag lime giver. Vi skal også have strøget noget salt ud i vores pico de gallo. Og det er altså noget med et godt nip, fordi det er jo også en smagsgiver. Og det fremhæver smagen i de øvrige ingredienser. Her til sidst skal vi have et splash af en god eddike. Vi bruger en hvidvinseddike, men æble-cider-eddike er faktisk traditionen i en pico de gallo. Sådan ser den ud. Den er flot og farverig og klar til at blive toppet ovenpå en mexicansk ret. Vi lavede en pandekage med kylling og en tomatris cheddar sauce, som smager helt, helt fantastisk. Den film er snart på YouTube, så stay tuned for den. Og så var det jo faktisk bare at nyde dette sommerrige mexicanske måltid. Tak fordi I så med her hos MTB Cooking. I må endelig give filmen her en thumbs up og subscribe til vores kanal for at hjælpe os med, at vi kan putte endnu flere film op i fremtiden. Find os på Instagram, og vi ses. Hej!